den begyndt? Er den begyndt? Ja. Ja, okay. Hej! Nu hør! Ja. Vi skal lave en Bilbus bilbus igen! Og det er Andreas. Ja, okay. Og vi har sådan en plade ting. Hvor har vi købt det henne? Vi købte over i Brugsen. Det har jeg fortalt til dig. Okay, hvem er Okay. gang med Vi skal fortælle reglerne. Hvis man spiller den ud, så får man ikke noget point. Hey, Hvis man mommy! spiser den, så får man et point. Nå, det er din. Ja, og det er bare reglerne. Plastikpose og vand. Ja, Kan okay. man- Drejer du den? Ja, jeg starter med at dreje. Ja. 3, 2. Det var ikke ordentligt drejet. Den ligger lige imellem. Okay, vi skal tage enten Trudy Frutti eller... Bræk. Nej, det er ikke bræt. Det Nej. er sure stinkende sokker. Så skal du tage sådan en der, Andreas. Så skal vi alle sammen. Ja, det er kun én. 3, I hvert fald, hvis man ikke gider. Det skal du. Jeg kan ikke lide det. Kom nu. Jeg gør bare sådan her. Det kan jo være, du har fået tutti fuld. 3, 2. Kom nu. 3, 2, 1. Åh. Okay. Det har en mørkelig smag. Er den god, Silke? Nej. Der er krok i den dårlige. Jeg er også lidt i tvivl. Nu fik jeg den også ned. Ja, jeg gjorde jeg også. Uha. Den var ikke god. Hvem er det? Og ja, hvem er det så til drenge? Silke. Ja. Hvis du ikke rammer hende. Det er enten karamel, nej, det er butterpopcorn eller Karamel. Nej. låget, nej, det er der, eller et eller andet. Ja, vi kan ikke huske det. Enten smager den godt eller dårligt. Ja. Hvorfor skal det lugte så meget? Og det er den her. Gul. Sådan en gul med sådan nogle prikker i. Den er faktisk meget klam. Se på os. Der. Det Yes. tror jeg ikke spise. 2, Jeg kan ikke spise det. nu. Lad os spise mere. Au, jeg fik mig selv i kæden. Au. Sådan der. Nu er den væk. Ja, jeg er kun lige nu. Den kan være. Ja, Vil du gå? det tror jeg ikke. Så Så dig. Kom nu. Ja. Lækkert. Hvis du rammer bræk, så slår jeg dig ihjel. Gå ikke. Smager det. Om. Den er midt i. midt i igen. Er den ikke midt i igen? Nej, den er på orange. Altså, Nej. så er det en grøn, vi skal have. En grøn. Er det ikke den der grøn? Det er den her med pletter grøn. Er det den her? Nej, det er den her. Det er bussemand eller Det pære. er den her. Er det den? Ja. Ja, den. Prøv at se Bum. det. Nå, okay. Mor. 3. Nå, men jeg skal også lige have en her. Lækker. 3, 2, 1. Jeg nåede ikke at smage den. Jeg slugte den. God metode. Nej, det er slut. Ups. Så skal du æde 5 i træk. nu. Det vil jeg gerne gøre. Ej, røg. Så er det grød til drejer. Og det er smart, at du sætter sig fast på tænderne. Så kan man have den dejlige smag i længere tid. Hvad er den på? Blå. Yay. Ja, enten tandpasta eller blåbær. 3, 2, 1, nu. Jeg fik tandpasta. Jeg fik blåbær. Og det er helt vildt godt.
Er det sjovt, mor? Skal du ønske, du gad være med? Okay, jeg kan spille det ind. Ja, Og jeg det er også. godt. Altså, Andreas han vinder. Kom nu, tag den grønne. En af de andre. Den er lige i midten. Ja, yes. For jeg gider ikke have den med. Jeg fik bræt! Værsgo. Kom nu! Jamen så, Gry. 2. 1. Rød. Nyder det. Skal vi så tage? Den er grøn. Den er væltet. Jeg fik lige lov til at skrive os i køkken. Nu er det på. Er det i gang? Bræk. Brak. 3, 2. Er du klar, Mads? 3, 2, 1, nu. Jeg har ikke Er den god? Okay. Altså, det er Andreas til at... Yes, nu Jeg kan slår dig du ihjel, vælge. hvis du rammer stinkdyr. Den er der ikke. Blå. Den har du fået. Så skal du have en ny. Nej, vi tager bare den igen. Ja, det er det. Skal jeg lige. Ja, Og men jeg så tager vi den heller ikke flere gange. Ja, skal lige hurtigt. Okay. Marco, vi har spillet Det er ikke. lige meget, det er lige meget, fordi vi har dem her. Nå ja. Ud af det. Hvorfor får jeg ikke Nej. tandpasta? Nej, jeg fik tandpasta også. Det bliver ret. Jeg har fået 2 gange. Så må det være blåbær, jeg fik sidst. Ja. Okay. Nej, det var dig til dig. Nej, vi skal ikke. Nu må vi heller ikke tage den samme igen. Så bare lige blå. Nå, ja. Amen. Nej, det... Nej, den er... Jo! Nej, den er på. Den er bare der på. Vi siger bare grøn. Jo, det kan den. Er I klar? Det er enten nyslået græs eller lime. Nyslået græs med 2, 1. Og jeg fik lege. Jo, jeg fik nyslået græs. Jeg fik en grøn. Hvorfor smager nyslået græs? Nyslået græs smager godt. Ja, For det er ikke lime, kan jeg smage. Hvis du rammer enten... nej, det er ikke lige meget. Vi har ikke haft... Baby wipes er den der. Hvis du rammer en af dem der, så dør jeg. Okay, den har vi haft. Nej, enten hundemad eller chokoladepudding. Nej, jeg kunne vi ryger ud. 3. Ja, den var ikke god. Jeg tykker på den og sluk den. Men den sidder fast i tænderne, det er ikke særlig rart. Aha, jeg er ikke den, der kun har spillet 2 ud. Det er vi begge to. Andreas, han har vundet, det kan vi lige så godt sige. Nej, vi mangler kun én. Jeg Skal vi så ikke bare tage den? Jo, det er bare det er baby wipes eller kokos. Nej, jeg skal lige prøve at den krampen. Ej. Ja! Baby wipes, det er sådan noget sæbenål eller kokos. 3, Jeg kan ikke lide nogen af dem. 1. Nej, jeg fik baby wipes. Nej, for kokos. Jeg har fået baby wipes. Kokos! Min smager faktisk. Magnet. Nej, okay, sådan tror jeg. Ja. Baby wipes, det er faktisk ikke så slemt. Det er lyset ret det der. Så har jeg vundet. Ja. Og ved du, hvad præmien er? Videre! Vi kan se, hvordan min ser ud. Ja. Ja, okay. Slukker du den lige? Seriøst. Ej, hvorfor kan jeg kun See you, sir.